God dag og velkommen til Folks Games. Min stemme den mega hæs, 2 sekunder. Jeg ved ikke om man kan løse det på den måde. Det er lidt hoslet, men nu er jeg bare tilbage med noget mere Farm Simulator 2019. Mega fedt game der. Jeg ved som sagt ikke særlig meget om det her spil her endnu, men det finder ud af stille og roligt. Jeg synes jeg begynder at få bedre og bedre styr på det. Der er jo rigtig meget teknologi og sådan noget, som jeg aldrig nogensinde har bekendtgjort med, eller aldrig nogensinde har været i gang med at prøve, eller nogensinde. Jeg har aldrig nogensinde været på en farm. Det kender ikke nogen, der er bundet, men det er super dejligt. Vi skal også prøve noget kontrakt i dag. Den her kontrakt her ser mega god ud. Det eneste vi skal gøre her, det er harvest. Altså vi skal høste de her sunflowers i felt nummer 6, og så skal vi tage produktet hen til Central Grain Elevator. Vi får 6.914 for det, hvilket er en ganske, ganske god pris, vil jeg sige. Ret god pris. Og så kan vi også bare lege udstyret for $768 kun, så det er egentlig ikke, eller euro, og det er egentlig ikke særlig galt, vil jeg ikke sige. Så jeg tænker, vi leger det til fri for at skulle tage alt vores udstyr og flytte derop. Det er lidt lettere bare at lege det. I det her afsnit, folken her, der skal vi kigge på noget. Vi skal have taget og lavet en masse høst, vi skal tjene en masse penge, og vi skal købe en masse nye, kæmpe store maskiner, og det kommer til at blive fuldstændig vildt der. Basic mål, det er at og basically at tjene nogle penge og få sat gang i farmen og begynde at få nogle ting og sådan noget, fordi vi har brug for nogle nye maskiner til at gøre arbejdet lettere på gården, så vi på den måde kan komme til at tjene penge igen hurtigere og hurtigere og hurtigere. Så det der med at få automatiseret tingene, det er i hvert fald en vigtig del, for lige nu der bruger vi pænt lang tid på bare helt grundlæggende simple ting. Men det der også er kommet med det her spil her, det er nemlig en feature om, at man kan selvfølgelig få heste i spillet her. Vi kan købe, så vi kan få plads til heste, vi kan ride på dem og alle mulige ting. Det er en helt ny ting, der er kommet i farmen, og det jeg tænkte var i hvert fald, at det skulle vi da helt sikkert prøve at tjekke ud. Så hvis I er klar på at tjekke det ud, så vær sikker på at like videoen her og gå ned i kommentarfeltet og skriv ja. Men ellers så husk selvfølgelig også, hvis I er klar på at se mere Farm Simulator, synes det er hyggeligt og sjovt at se mig spille det, så vær sikker på at like videoerne, hvor jeg selvfølgelig spiller det. Og ellers så nyd videoen, og lad os bare springe ud i det. Her er alt det udstyr vi skal bruge. Sat med meget udstyr vi skal bruge. Så jeg tænker bare lige, at vi parkerer vores traktor her, så ved vi i hvert fald den er der. Så det første vi kommer til at gøre, det er nok bare egentlig, og det vi kommer til at gøre, det er at trække den her ud her. Når der er en stor maskine, der kører på en vej, det her. Okay, den holder tilbage, det er godt, det kører. Meget stor maskine, der kører på en vej, det her. Det skal nok gå. Så nu er det egentlig bare fortsætte rundt om her, og så tror jeg, vi kommer op til nummer 6. Jeg er ikke selv høstet. Jeg er overhovedet ikke selv høstet. Men målet er selvfølgelig, at vi selv skal høste. Jeg håber, at det hele kan være i den her. Så må vi jo køre tilbage med det. Læs det på, og så tage det derfra. Okay, jeg er lidt spændt på det. Jeg har jo ikke selv høstet, jeg har faktisk hyret folk til det. Så jeg glæder mig til selv at høste nu og prøve det. Det bliver mega spændende. Jeg tror ikke, jeg er særlig god til det faktisk. Det er nok det. Det er nok derfor, jeg har holdt mig fra det. Okay, lad os komme i gang her. Vi kan faktisk godt hyre en worker til det. Men det gider vi ikke. Nu vil jeg selv i gang. Det er vildt, når vi selv kan. Vi kan faktisk hyre en worker til det. Det er lidt vildt. Jeg vil selv køre det her. Jeg skal ikke have nogen worker. Wow, det ser mega nice ud, når vi høster det her. Jeg elsker seriøst at høste. Det ser bare så sindssygt lækkert ud på den her måde. Jeg ved ikke hvorfor jeg synes det ser så lækkert ud. Jeg synes bare det ser mega lækkert ud. Selve høstningen, det er nok det mest lækkere. Der kan se ud til at der kan være rigtig meget plads i den her. Jeg gætter på det er måske en af de bedre maskiner. Jeg ved det faktisk ikke. Noget vi også har ikke at tjekke ud nu, det er vores hus. Vi har ikke tjekket vores hus ud nu. I vores hus der kan vi sove, men også nice at vi lige har tjekket ud. Så det tænker jeg også det vi skal. Så nu høster jeg i hvert fald lige alt det her lækre, lækre område her. Okay, som I ser, så er jeg lige hyret en arbejder her. Det er fordi, at vi lige skal op til... Hvad er det her? Det her. Det er sgu her. Vi skal lige have den her traktor her til at transportere den her op her. Fordi samtidig så kan vi altså få det her korn fyldt i, mens den fylder op. Den er næsten fuld nu også. Okay, den holder sådan set klar til os der til at fylde i. Så det vi gør nu, det er bare, mens han så fortsætter sit arbejde der, så fylder vi den her op her, for at køre ned og sælge det. Hold den så fast, den her. Prøv lige at se. Prøv lige at fyre ham der, mand. Hvordan kan han sidde fast der? Er han dum, eller hvad? Det er ikke særlig praktisk, det er vel lige at sige. I mellemtiden, så kan vi måske hente en af de her lime big bags her, mens den høster. Fordi det skal vi sådan set bruge, ikke nu, men snart. Så det vi skal have gjort, det er egentlig basically at have sat den her palleløfter på, vi har her. Og så er det egentlig bare at køre op og hente den der. Lad os se om, jeg håber vi kan få den med den her. Men det finder vi nok ud af lige om lidt, hvis vi ikke kan. Jeg ved ikke om den er for, jeg tror lige den passer ind. Okay, det ser ud til at vi får den op. Det gik meget godt. Det var lidt svært at få den op, synes jeg. Ej. Oh god man. Okay. Det kan hurtigt gå rigtig galt. Jeg kan ikke se noget. Giv mig noget lys, mand.
Kan jeg få den til at glide ned nu? Nej! Åh, det er svært det her, mand. Okay, okay, vent lidt. Hvorfor er det, at han stopper igen? Han går i strejke eller andet. Nu får han altså lige sidste chance her. Han er træls den her gang i her. Kom nu, gør dit arbejde ordentligt, mand. Den er næsten fuld, den her tank der. Så vi kan faktisk godt lige køre op og lige læse på igen. Det gør vi lige også hurtigt. Lige mens vi lige har muligheden for det. Okay, og så skal vi også læse den der tilbage. Der var mega mange problemer. Så vi kører lige op her og gør klar til at læse tilbage der. Kører lige op og så rundt her, tænker jeg. Så kan den der folde sig selv ud. Den burde den faktisk. Okay, nu fejlhøster han, kan jeg se. Det må han selv lige finde ud af, det der. Damn, en fejlhøst. Hold op, en fejlhøst. Bro, du er godt klar, du fejlhøster. Jeg har ikke betaler jeg penge for det her, mand. Du fejlhøster totalt. Nå, fyld op her, kom. Sådan der. Vi må lige køre med her imens. Sådan der, så fylder vi lige godt op der. Så vil I se, det er smart der. Det har jeg ikke set der. Det er virkelig smart der. Det er virkelig smart det her, hva'? Nå, nå. Nu rører det ud. Ej, jeg tror, det rører i. Jeg tror ikke, der er noget, der går til spil. Ja, så vil det ikke gøre det. Selvom det ligner, det rører ud, men det gør det ikke. Jeg har faktisk ikke taget kørekort til den her. Det er måske det, der er problemet. Ja, kan ikke... Nej! Kan vi sidde den på nu? Den ser ikke særlig godt på, fornemmer jeg ikke. Okay, vi venter lige et skilt. Okay. Den sidder på nu. Den sidder ikke særlig godt på lige nu. Og der er et skilt i vejen. Helvede, hvem har også placeret skilt der? Okay, nu tager vi den tilbage. Ej, nu står der ham der har stoppet med at arbejde igen. For delen der, jeg tror selv vi bliver nødt til at gøre det arbejde færdigt deroppe. Den går simpelthen stå heroppe. Jeg tror den har et problem med den her bakke her eller andet. Jeg tror det er en fatsvag medarbejder vi har fået. Så vi bliver nødt til selv at gøre det. Vi kan se, der også mangler et område her, den ikke er taget. Vi skal have det her lys på her. Og så skal vi have den her på her, nu gør jeg lige det her færdigt. Okay, folkens, jeg er nu tilbage. Vi har næsten høstet hele den her mark nu. Det er gået virkelig, virkelig, virkelig langsomt her. Jeg har virkelig indset, hvor meget tålmodighed det må kræve at være bundemand. Hvis det her er bare et spil, der bliver tålmodigt bare med det her, så tror jeg i hvert fald ikke, det er lige bundemand, min karriere går indenfor. Men i hvert fald, vi er snart færdige med den her mark her nu. Så skal vi have lidt til det sidste op i vognen der, så skal vi over sælge det, og så får vi pengene for vores kontrakt der, som altså lå jo på, den lå jo rimelig godt, hvad lå den på? 6.914, og så skal vi betale 700 eller noget plus noget løn, så det bliver cirka 6.000 for det her. Så det er egentlig meget godt, må jeg sige. Det er jeg meget tilfreds med. Jeg er ikke bare meget tilfreds med det, jeg er rigtig tilfreds med det. Vi er stort set done nu. Yes, sådan der. Så det burde i hvert fald godt kunne være det sidste i. Nu skal vi jo egentlig bare over at sælge det. Ikke ret langt herfra. Og så ses vi lige, når vi er derinde og sælger det. Så får vi også mærke her, hvordan det er at være bundemand og sænke hele trafikken. Vi hader vel alle sammen, når vi kører bag den der skide traktor på den vejen. Som bare ikke kører særlig hurtigt. Vi kan se, at ham er der godt utålmodig også. Jeg vil næsten lade ham overhave reelt set. Så faktisk så kunne man lige... En god bundemand, det er dem, der lige kører ind til siden sådan her, ikke? Sådan her, ikke? Og så siger de, hvad skulle overhale? Så man er bare mega flink som bundemand. Så skal man ikke køre bag dem hele vejen. Så er man en rigtig flink bundemand. Så, men i hvert fald, vi er fuld fart fremad mod der, hvor vi skal sælge. Det er lige heroppe, vi skal aflevere det ved den der store, grønne bygning der. Det ser ud til, det er den. Eller i hvert fald, det ligner i hvert fald, den er grøn herfra. Men ja, det er der, vi skal ind og sælge det. Har jeg en bil i røven igen? Skal vi gå under mig? Ja, det har vi. Vi har sgu en bil i røven igen. Selvfølgelig har vi en bil i røven igen. Nu skal vi bare op på den her platform her. Og så skal vi hælde det her ned i her. Og så er vi sådan set dumme med den her kontakt her. Og så skal vi prøve at se på, om vi skal se på en ny kontakt. Men vi kan også lige, jeg vil egentlig gerne lige prøve at gå tilbage til huset. Klokken er jo sådan set 1 om natten. Så jeg vil egentlig godt tænke mig at prøve at sove. Hvor langt skal vi køre den her op her? Er det ikke her? Sådan der. Så nu læser vi det her af her, så vi kan få det. Det er meget smart. Det er et smart system det der. På den bare lige skubber det sådan der. Det er et genialt system. Nice lad. Well. Field 6 finish. Vi fik 5.200. Så skal vi ikke sige, det er sådan vildt imponerende. Men det er da bedre end ingenting. Lad os prøve at gå ind i vores hus her. Her er vores hus. Vi har en task. Hvad har vi i den her? What? Jeg kan tage den. Woo. Sådan der, mand. Vi skal over 3, mand. Vi ses. Nice, mand. Kan jeg også åbne køleskabet? Vi sætter lige vores task her, ja. Kan vi også gøre rent, så? Vi kan også gøre rent. Kan jeg tage den her? Jeg kan ikke tage den her. Jeg kan ikke gøre rent. Okay, whatever. Kan jeg åbne køleskabet? Jeg kan heller ikke tage kiks. Hvad kan jeg? Kan jeg gøre andet? Kan jeg se tv måske? Jeg kunne gå under, hvis jeg kunne se tv. Det kan jeg ikke. Okay, der står bare tv. Nå, så vil jeg fik tvivl om. Har I nogensinde hørt om, hvad er det her? Der er den her i, er der ikke? Nej. Men der står sådan, om jeg kan bruge det til eller andet. Okay, men det man kan, det er vel at sove herinde. Man kan sove.
Vi skal tidligt op om morgenen, fordi det er bundemands job. Så nu sover vi lige 5 timer til i morgen tidlig. Vi burde nok stå op lidt tidligere end 6:30, men vi har sgu ikke sovet endnu. Så det er rart at få sovet, så har vi masser af ny energi. Det er tidlig morgen nu. Vi kan høre fuglene piper, og det er bare mega hyggeligt. Samtidig med, at vi kan høre, at det er nat. Det lyder lidt ondt. Lad os prøve at se, hvad det står til herover på vores mark her. Det vil jeg gerne se. Er der kommet ukrudt i den? Åh, god, der er ukrudt i den. Der er kommet ukrudt i den. Der er kommet 100% ukrudt. GG. Det er nedtur. Den måde, man fjerner ukrudt, det er jo via sådan en cutter. Der kan vi fjerne det i det tidlige stadie. Jeg tror, det er i det tidlige stadie nu, for det er vist ikke groet nok endnu. Men man kan se, at vi har brug for en cutter. Okay, den har mistet noget gødning her. Eller den har ikke lige fået helt nok gødning. Okay, så der er rigtig meget af det der weed der nu. Weeders, ja, det er en weeders. Det er sådan en her, vi skal bruge, som hjælper os med at fjerne det her ting her. Så det er sådan en weeder her, vi skal bruge, gætter jeg på her. Okay, jeg tænker mig at købe en. Vi skal alligevel bruge en. Lad os bare starte med at købe den her. Og vi er nu kommet til shoppen. Og jeg kan se, den holder dernede så fint til os. Klar til, at vi skal bruge den. Ha' den med tilbage, så vi får fjernet det der goddamn ukrudt der. Jeg er ikke særlig glad for ukrudt på min marker, det kan jeg godt sige. Ej, det der, det er groet for meget op nu. Kan I se det? Jeg tror, det der, det er groet for meget op. Jeg ved ikke, om vi kan bruge den nu. Jeg er lige til at teste, om vi kan nå at bruge den her. Jeg tror, det er groet for meget op, det der. Kan vi ikke det? Jo. Nej, det er for sent. I guess, at nu har vi i hvert fald også den her. Vi skal bruge det, altså. Det er nogle ting, vi har brug for. Det er blandt andet sådan her, det der. Vi har næsten alt det, vi skal bruge nu. Blandt andet sådan her, vi skal bruge til at transportere en hest i, hvis vi køber det. Så det er meget nice. Jeg gætter på, den her, den er klar til at blive høstet. Okay, den er klar til at blive høstet. Det ser fint ud. Vi skal lukke den her af her. Okay, jeg tror, vi kan hyre en worker her. Kan vi ikke det? Det er godt. Vi kan hyre en worker der. Det er super. Så nu går vi i gang med at høste. Vi er nødt til at høste. Vi er simpelthen nødt til at få høstet. Okay, jeg er kommet lidt på offroad her, som I kan se på vej tilbage her. Kører lige op over bakken og ned over mark her. Men det ser ud til, at man godt kan køre den her vej her. Hvad enden det lige fører ned til. Jeg tror, det fører ned til min gård, som skulle være lige dernede. Jeg vidste slet ikke, vi havde sådan en vild offroad område lige op til vores gård her. Og sådan en meget god genvej op til nogle af de andre områder deroppe. Meget smart, meget smart. Så ved vi i hvert fald, at vi har den her vej her. Nu kan I se, den laver også de der bunker der. Det skal vi også lave om til halmballer og alle mulige ting. Altså, vi er rigtig... nu kørte jeg oven i min egen høst. Er jeg dum? Jeg smadrede lige oven i min egen høst. For helvede, folks. Hvad laver jeg? Kæft, hvor er det dumt. Det er godt nok dumt. Det indrømmer jeg gerne. Vi har ødelagt en kæmpe del af høsten her. Prøv at se. Ej, noget møg. Det er altså ikke særlig godt. Fordi jeg ikke lige tænkte mig om der. Det er godt nok træls. Men vi kan rigtig gøre så meget ved det. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. I ser, at der er de her bunker her, som vi skal lave om til høstakke baller. Og det er mit job lige nu. Vi skal have lavet nogle penge. Vi har brug for penge. Så det næste, det er, at vi skal også have lavet en transport til det og det og det og det. Vi har rigtig mange ting, vi faktisk skal nå. Så vi skal den her på her, ja, så skal vi lave en masse høballer, stakker. Og vi skal... Altså, vi har en masse arbejde foran os nu for at tjene de penge der. Og det er ikke bare en masse arbejde. Vi har også endda et mega langt arbejde for os. Vi skal nå rigtig, rigtig meget nu. Så det er meget nice. Så vi bare, nu skal jeg se, om jeg gør det her lidt bedre end sidst, for det sidste gik det fuldstændig galt. I bund og grund, ja, vi kommer til at gøre det sådan her. Så vi skal lower den, og så skal vi turn on, og så skal vi egentlig bare køre over her. Gud, det ikke fungerer så. Surt, nej, prøv at se der, kan I se det? Det er ikke godt det der, det er ikke godt. Vi slukker lige hurtigt her igen, den er allerede fyldt lidt op. Fordi jeg vil gerne have til at suge alt, hvad der er her. Så nu skal vi bakke lidt, præcis, så bakker vi nemlig. Så trykker vi på Y, og så lægger jeg den ud, i stedet for, for jeg så får ikke suget det andet over der. Sådan der, så har vi en valg der. Og så fortsætter vi bare, tror jeg. Yep. Okay, folkens, jeg er nu tilbage. Som I kan se, så har jeg fået høstet alle de her tre marker heroppe. Der er stadig masser af ukrudt. Det er sådan noget, vi lige må løse lidt løbende. Der er mange problemer lige nu, som er ude for sig. Jeg er i gang med at høste en stor mark deroppe, der jeg hyder ind til. Hans tank er faktisk allerede fuld nu, som I kan se. Og så er jeg i gang med at stabe de her høstakke her. Jeg har fået lavet høstakke ud af en masse ting herovre. Jeg er begyndt at samle det der. Vi kan prøve at se herinde nu. Vi har 12.000, næsten 13.000 weed lige nu. Eller ting, noget vi kan sælge. Vi kan have i alt 20.000 den der tank der. Så det er meget godt. Så vi skal i hvert fald have solgt. Vi skal også lade det om til høballer. Jeg tror, vi kommer til at tjene en del på høballer. Kan vi køre over der uden at ødelægge det? Sådan der. Så får vi fylde den her op her nu. Jeg kan se, at blandt andet den der mark, der er på grund af alt det der ukrudt der. Så vi har virkelig mistet rigtig, rigtig mange. Vi har mistet måske 1.000 af det her. Så det egentlig gør, det er, at det bliver lavet til den forstand, at vi får mindre af det. Og det er nederen. Jeg skal lige have samlet alle høballerne derop. Og jeg skal lade høballer derop og samle dem.
Og så gør vi egentlig klar til det store salg, og så ser vi, hvor meget vi kommer til at tjene. Okay, en lille statusopdatering er, at ja, jeg har fundet ud af, at man godt kan give det gødning to gange, så den kommer op på 100%. Og der bliver ved med at komme det her et skide ukrudt, der er kommet ukrudt her, så det skal vi også have fjernet. Men ja, status er, at jeg er i gang med at gøre markerne klar igen nu til de forskellige ting, men jeg har fået samlet alle høballerne der om bagved. Vi har rigtig mange høballer, så jeg tror, at vi kommer til at tjene rigtig mange gode, rigtig mange penge her på den første høst her, sådan nogle ting der. Den her, vi har her nu, den skal jeg faktisk også solgt. Jeg kan bare ikke lige gøre det lige nu, fordi vi skal faktisk i princippet give lime ud på dem her nu. Men det kan godt være, at vi ikke får gjort på den her høst her, måske først den næste høst her. Den første høst her, vi kan ikke gøre alt perfekt på den første høst, i og med at vi ikke har uendelige penge. Så vi bliver nødt til at tænke os lidt over, hvordan vi bruger pengene og sådan noget. Han får fjernet ukrudt på den her, og vi skal også fjerne ukrudt op på den her. Lige nu, men jeg måske lidt dumt, at jeg solgte den der første traktor der i første episode, i og med at den er faktisk meget god. I ser det her, det skal også fixes. Der er også ukrudt i det her lort her, så det er noget rigtig møg. Okay, folkens, jeg er nu tilbage. I kan se, faktisk, det er sindssygt der. Min korn, det, wow, det er allerede klar. Det er sindssygt, det er gået vildt hurtigt, altså. Det kan næsten ikke engang følge med mig selv længere. Vi har brug for penge til at købe nye ting, fordi at, det går mega hurtigt nu. Jeg har masser der. Okay, den her, oh my god, nu er der kommet det der ukrudt i det igen. Det er med at høste, inden ukrudten kommer, tror jeg. Det er med at høste, inden ukrudten kommer. Goddammit, man. Vi er så presset på det. Vi har næsten heller ikke mere plads. Jeg bliver nødt til at sælge nu. Vi er nødt til at sælge nu. Vi har virkelig meget, vi skal nå. Vi har så mange ting, vi skal hele tiden, og der er hele tiden noget at lave. Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Den første høst her, det er taget overhånd. Så nu skal vi have solgt alt det her, så vi har plads til mere. Jeg er gerne med at gøre den fjerde mark, vi har deroppe, klar til at blive gør klar til at blive sået. Så jeg har taget rigtig lang tid det her, vil jeg lige sige. Okay, vi kommer til selve rangen. Der er ikke andet at gøre. Vi må køre op til rangen. Så vi skal have solgt det her nu. Så må vi køre op igennem den her lille genvej, vi har her. Det her mærkelige terræn her. Så vi skal op og solgt nu. Det bliver nice. Vi skal solgt alle de ting, vi har. Fordi vi mangler sådan set op. Vi kunne sådan set måske godt investere i en ny traktor. Som det første. Så starter vi den her. Og så kører vi den ind her. Og siger, du skal gøre det. Han er stadig i gang her, han er snart færdig deroppe, det er godt, for vi skal bruge ham til de andre dele, vi skal gøre op, fordi, eller basically, vi skal, ja, nej, jo, vi skal ham op og fjerne ukrudt deroppe, det er selvfølgelig rigtigt, det bliver vi simpelthen nødt til, fordi det kommer til at trække vores høst rigtig meget ned, at vi har det der ukrudt der, så, men vi er i hvert fald på fuld fart på vej op til den her range heroppe, der ligger ikke ret langt herfra, får vi se, kører sgu lige over her, vi har glemt lyset, hvad er dalen da? Når vi kører vejen, så skal vi huske lige at have det her blink her på os. Fordi ellers så får vi problemer. Det er godt. Jeg burde nok ikke køre igennem andres marker, men jeg vil lige at gøre det alligevel. Det går lidt hurtigere, hvis vi bare lige kører igennem marken her. Ja, vi er i fuld gang med at høste igen her. Og vi er også i fuld gang med at sælge. Og vi er tilbage for at være op og sælge anden gang her. Og vores mate herovre, han skulle meget gerne være færdig nu med det her job her. Så vi kan nu få den her. Det var ikke meningen, at jeg skulle køre ind i mig selv der. GG. Nå, vi skal nu have den her åbnet op her. Håber på, at vi lige kan fylde op her. Kan vi ikke det? Rammer det ikke meget godt der? Kom så. Sådan der. Lækkert. Så så skal vi sådan set også have. Nu skal vi lige fylde den her. Læsse den af her. Så skal vi have høstet den næste marke. Lige heroppe. Så vi skal lige fylde op her. Noget jeg har tænkt lidt på, jeg gerne vil købe faktisk. Altså jeg vil selvfølgelig gerne have flere traktorer. Jeg vil også gerne have heste. Jeg vil rigtig gerne have heste. Det vil være, vi når det i næste afsnit. Fordi noget, vi skal have det her, lidt mere styr på det her. Og det der høballe noget system, jeg har lige nu, det er ikke særlig praktisk. Så det var noget med, at jeg tænkte på at få solgt dem, men få lavet et system, som giver en smule mere mening, end det vi har lige pt. Jo, alle sammen. Jeg er nu tilbage. Jeg har grindet en hel masse og fået en hel masse penge, så det er mega lækkert. 200.000 har jeg fået i alt, så det er mega godt. Det er virkelig, virkelig godt. Og de her penge her, dem skal vi selvfølgelig bruge på at se nogle af de nye ting. Det skal også lige siges, ja, husk nu selvfølgelig, hvis I gerne vil se os købe heste i næste episode. Så vær sikker på at like den video her, og eventuelt gå ned i kommentarfeltet og skrive ja, hvis du vil have, jeg skal være absolut sikker. Vi har været i gang med det her høst her, og noget jeg har, I har været irriteret over længe, det er basically systemet. Det er, jeg ved ikke, hvor fanden har vi fået, det er virkelig underligt, vi har fået græs her på det område her. Jeg ved ikke, hvorfor der er lige pludselig groet græs. Jeg har altså ikke sået græs, men okay, fair nok. Så skal der, det ved jeg ikke. Jeg ved godt, hvad det er. Det er de der, goddamn, jeg ved godt, hvad det er. Det er de der kraver der. Det er 100% de der kraver der. Vi skal det her græs her, se, de smider de der frø der.
og så er der groet græsser. Vi skal ikke have græs på marken. Det er et kæmpe problem, at de der kraver er der, så det skal vi også have fundet ud af, hvad vi gør ved det. Jeg ved ikke, om I ved, om et eller andet, vi kan gøre ved dem. Men i hvert fald, det jeg tænker, vi skal gøre, det er, at vi skal have fundet et nyt system til de der, hvad kalder man de der høballer der. I kan se, de ligger ud over det hele. Det fungerer. Nu går det galt. Det ligger ud over det hele, og det er ikke særlig praktisk. Og den måde, man samler dem op på, det er også bare super upraktisk. Jeg kunne også godt tænke mig en ny traktor, men det tror jeg, jeg køber i næste episode. Fordi jeg kommer til at gøre den her arbejdsproces en lille smule lettere. Der er rimelig meget, jeg har brugt rimelig lang tid på at arbejde med det her game her, og det har taget rigtig lang tid. Som I kan se, så men lad os prøve at hoppe en gang her i shoppen for at kigge en gang, hvad det er, vi skal have. Fordi vi har allerede nogle ting her. Noget, vi skal af med, noget, vi skal væk med, det er den her. Den skal vi have solgt. Og så tænker jeg, hvorfor skal vi sælge den, mand? Fordi vi skal have et nyt system. Vi skal nemlig have firkantede baller ud. Det er meget meget lettere at have med at gøre med. Skatten er til 105.000, det er hvad den koster. Og så tænker jeg, at vi skulle have det her system her til 70.000, som gør, at vi kan trække det ud igen. Så lad os lige prøve at købe den her først. 100.000 her. Det skulle meget gerne være 100.000 her. Kan I se det? Den ligger det man kører over med det, stille og roligt, som man plejer at gøre. Jeg tror, den er lidt større her måske. Og så suger den det ind, og så smider den dem ud. Så vi skal heller ikke sådan automatisk, eller vi skal ikke hele tiden sidde og trykke. Vi skal bare køre, og så laver den det. Det er meget, meget lettere. Så den køber vi nu. Sådan der, den er købt nu. Og så skal vi også, ja, have købt det her system her, som samler det. Den er mega smart. Man kører bare hen, så tager den op og lægger den op her på båndet her, og så stabler den i 16 i alt, og så kan man så bagefter køre og sælge dem, eller man kan stable dem til senere. Så lad os prøve at købe den her også. Den skal vi også bruge. Sådan der. Så den er også købt. Så har vi stadig 60.000 tilbage, kan det passe? Ja, vi har stadig 60.000 tilbage. Vi skal også nok også købe den her trailer her. Jeg ved ikke, om vi skal lege den, eller om vi bare skal købe den. Jeg ved ikke, hvor meget det kan være på den her, men jeg tænker, at vi kommer til at lege den. Men lige nu, der skal vi altså først og fremmest have den her vogn her af. Jeg tænker bare lige, vi sætter den der, og så kører vi op og henter de der to ting, vi lige har købt. Og så må vi lige se på, om vi skal have lejet den anden der. Så vi kommer op i byen her til vores system. Noget jeg også kommer til at tænke på, ja, vi skal både bruge sådan en vogn der. Det kan godt være, at vi skal vende lidt med traktoren til næste episode, når vi har tjent nogle flere penge der igen. Fordi vi har jo de her to systemer her, vi skal have med tilbage til området, som vi skal bruge til alle mulige fancy ting her nu. Så er vi kommet tilbage, og jeg tænker lige, det er passende, når vi lige har købt sådan en ny lækker maskine her, at vi lige skal prøve at bruge den. Eventuelt lige kaste os ud af og prøve at bruge den. Prøv at se, det er virkelig, der er virkelig meget at bruge her i hvert fald. Så lad os prøve at lower den ned her, og så gør det klar til brug her. Jeg tror bare, det er bare tryk. Okay, vent lidt. Unfold den. Jeg tror, den bliver unfoldet nu om bagved. Er det ikke om bagved? Jeg tror, det er. Kan vi starte den nu? Nu starter vi den. Oh my god, det er spændende det her, mand. Jeg er mega spændt på det. Er I klar? Det virker allerede bedre. Den er langsom dog. Den er tung. Men nu burde den også selv skyde de her baller ud. Den virker allerede bedre nu til at trække det her igennem her. Så vi ikke skal bruge 100 år på det. Jeg ved ikke, om vi kan hyre en til at gøre det her. Det kan vi ikke. Det her er nederen job, det her. Jeg hader den her del. Jeg håber på, at vi kunne hyre nogen til det her, fordi jeg hader den her del. Jeg er mega kedeligt at samle det her støv op her. Men det, den anden var besværlig. Jeg glæder mig lige til at se den skyde ud automatisk. Så burde den gerne skyde en ud nu. Skal man så selv load den ud, eller hvad? Eller bliver den bare skubbet ud selv? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Det er den selv bliver skubbet ud, når nummer 2 kommer ind. Det er sikkert sådan, så ligger den der indtil videre. Hvad så hvis der ikke, hvis der aldrig kommer 2? Så kan man jo ikke få den ud. Den er i hvert fald bedre til at suge det her op her. Okay, det gik lidt dårligt, men den er bedre. Den har større som sugehud. Den anden, det var mega besværligt, men det var nemt at ramme ved siden af. For i hvert fald se, nu er den på 2. Det ser ud til, at der begynder at falde noget derud om bagved, men måske skal den skyde hele 3 ud. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer der. Jeg var virkelig træt af den anden maskine der. Den var virkelig dårlig. Sådan der. Så skyder den en ud. Vi har nu hentet den her vogn her, som I kan se, vi kører med den lige nu. Når vi lige kommer tilbage lige om lidt. Eller vi faktisk gør det lige nu, når vi lige vil køre her. Vi skal også lige have købt den her. Jeg ved ikke, om vi burde købe den, fordi vi, i princippet kan vi transportere de andre ting på den her vogn her, vi har nu. Så jeg tænker bare, at vi lige leger den her. Den her episode handler primært om farming, og om vores første høst, eller vores første mange høst, og sådan den der del der, og de her maskiner her, vi får købt, hvilket er mega awesome. Og så skal vi prøve at kigge på de der heste, og eventuelt en hund, tænkte jeg også lidt på i næste episode. Hvis I lige vil se, hvordan den her virker, den er faktisk rigtig smart, den her. Skal vi prøve at se her. Så kører man bare ud her på marken her. Trykker på B, og så det man basic gør, så ligger den der bare der, ikke? Det du bare gør, du behøver ikke komme sådan helt præcis ind. Du skal bare sådan tjekke der, bum, kan I se det? Så ligger den derop, derop, bam, så er den klar til at blive leveret. Så, men der, vi har jo ikke mere end en, men der kan ligge 16 af de her paller på dem, og så kan man altså også liste dem af.
ikke ret langt herfra. Vi kan læse dem af. Jeg ved ikke, vi kan jo selv vælge, hvor vi læser dem af. Yep, der holder den her vogn der. Jeg skulle ikke undre mig, at vi ikke kan bruge den, men lad os prøve at tage den med, og så se, hvordan det kommer til at foregå. Okay, folkens, jeg er nu tilbage med den her mega awesome vogn her nu, og planen er nu selvfølgelig, at vi skal have den ind, eller vi skal have læse op på den. Jeg ved ikke, hvordan vi gør. Løft op her, og så prøver vi at køre den op her. Jeg synes, jeg har set et billede af, man godt kan der, men jeg ved det ikke. Vi prøver. Vi ser, hvad sker, når jeg så kører herind. Skal jeg så selv lægge den ind, please? Okay, det her, det bliver svært. Men der står den her til at transportere de her med. Okay, og så skal vi vel lægge den ned her. Ja, ja. Stærkt, mand. Sådan er den sidder jo skide godt fast der. Den rykker sig ingen vejen der, det kan jeg godt love dig. Så kan vi så fold den igen. Jeg ved ikke, om de så bliver lagt på styr igen, om de bare ligger sådan der. Så tror jeg bare, det ligger der. Okay. Så spørgsmålet er, om vi så kan sælge dem den her vej her. Inden jeg gider ikke til at læse en hel masse op inden. Så vi lige finder ud af, om vi kan sælge dem den her vej her. Okay, det skulle vist være lige heroppe, vi kunne sælge dem. Op i det område her, vi kan se der på her, by the way. Ja, vi skal op på den her lille vej her, så er jeg ret sikker på det her, vi sælger med. Jeg ved det ikke helt. Ja, vi fik dem solgt der. 851 per bale, for to bales. Det giver faktisk rimelig godt. Så vi kan sælge dem her. Okay, så ved vi det. Det andet system, vi får, det bliver langt lettere at få solgt det. Men vi starter bare ud med det her system her lige nu. Og så må vi tage det derfra. Det, vi skal sælge nu, det er det sidste ting, vi skal gøre i den her episode her nu. Det er den her, der lige holder herovre. Prøv at se her. Den her, vi har her. Den der, den skal vi af med, fordi vi skal have et system, så vi også smider det der legemøde der. Vi holder den der traktor midt ude det hele. Godt nok mærkeligt. Nå, hvor det var. Sådan der. Så vi skal have den her, vi skal lige have det, vi tager lige den her med over til basen her. Og så tager vi lige det her, vi kan se her, vi har det her. Vi har stedet i 2288 enheder af det, det her gødning her. Det vil vi selvfølgelig stadig gerne have, når vi sælger den. Så jeg er lidt bange for, hvis vi sælger den, uden at gøre det her, så jeg tror ikke, vi får det med. Så vi prøver lige at gøre det her. Sådan der. Så nu skal vi egentlig bare se, om vi kan få det ud. Kan vi det? Unload på i der. Sådan der. Sådan der. Så burde det gerne med unload der. I masser af bokse der. Så det er super. Nu kan vi sætte den af der så. Og det vi gør så nu, prøv at se, hvis vi hopper her en gang. Så kan vi nemlig hoppe ind her. Og så tænker at vi den her maskine her, vi har her, den sælger vi. Fordi vi skal bruge den mere. Yes, jeg vil gerne sælge den. Ok. Tilbage, og hvis vi så går herind og kigger her ind under her, så kan vi nemlig se under vores teknologi her, at der passer det her mærke her til det her lime her, vi skal bruge. Den her passer selvfølgelig også til, den er bare lige en del dyre, den koster 67.000. Der er eneste forskel, at der er plads til flere ting ind. Jeg tror ikke, man kan blande det anyways. Vi har ikke rigtig brug for den her PT. Vi har brug for den her. Så nu køber vi den her også her. Så burde vi have stort set alt det udstyr, vi skal have. Så skal vi nok have nogle flere traktorer og sådan nogle ting der til at styre det. Så vi køber den her nu. Det gør vi. Vi kan customize. Vi kan give dem. Hvad skal vi have? Hvad? Okay. Big. Den skal være big der, ikke? Så det her, det er okay. Lad os lige prøve at se, om man kan vist dreje her. Det er vist her, om der er et eller andet. Hvad er det her? Spreading system her. Så vi får et bedre spreading system her. Det er det spreading disk, det er standard, det er de standard der, og det er altså et bedre spredningssystem, som spreder sig ud der, og så spreder det meget mere rundt, hvilket nok ikke er en dårlig ting at tage med. Og så er der jo hjulene her, der kan vi også tage nogle dyre hjul, vi kan tage de her hjul her, jeg tror de er bedre, jeg tror de sidder, eller man sidder bedre fast i dem. Så det er det, vi skal have til den her nye en her, den kommer vi til at købe for 48.250 euro. Så vi kommer heller ikke til at rigtig at skulle bruge den der i dag, dagens episode. Vi kommer til at bruge den i næste episode, hvor vi skal bruge den til at sprede lime ud, når vi skal blande alle de andre marker. Vi er i gang med at gøre alle markerne klar igen til endnu en omgang, hvor vi skal så og plante nogle frø, og det kommer til at blive mega nice. Og så skal vi selvfølgelig også, vi skal bruge den der maskine der, hvor vi skal samle de her paller. Vi skal solde paller, eller ikke vores paller, undskyld, vores hø. Vi skal solde vores høstakke der. Vi har alle de der runde der, dem vil vi gerne lige solgt også inden, så dem skal vi også læse på og solgt stille og roligt lidt hen ad vejen. Nu må vi se, hvor mange vi kan få plads til i gang og sådan noget. Det tror jeg måske, jeg læser på, sælger, og så tager jeg lige jer med, så I kan se, hvor meget vi egentlig får for det, og hvor meget det giver. Men ja, og så i næste episode, så kigger vi også på at få de her heste her, få det i gang, så vi skal have et område, hvor hestene de kan være i. Vi skal også have en bil og en eller behøver ikke nødvendigvis en bil, men jeg tror, det bliver en bil. Måske en bil, og så skal vi også have noget til at transportere hestene i. Vi skal have noget vand, så hestene har noget at spise.
spise. Og så har vi selvfølgelig hø, hesten kan spise. Jeg ved ikke, om hest spiser hø. Jeg har aldrig haft en hest før. Så jeg aner ikke om hest. Jeg har hverken haft en hest før, eller kender nogen, der har haft en hest før. Jo, min far, han har investeret i en vedløbshest. Men har ikke noget med hesten at gøre. Så vi aner ikke om heste. Men det er i hvert fald, guys. Jeg runder den her video af nu. Sige tusind mange tak, hvis du er med på den her episode her. Vær sikker på at like videoen, hvis du synes, det var en god video. Og ellers ikke så meget at sige, at hvis du er ny og ikke har subscribet, så vær sikker på at smide subscribe allerede nu. Bare lige for at holde op til at komme videoer. Og hvis du allerede er subscribet og lige subscribet nu, så husk også at trykke på klokken. Jeg ved ikke, hvad det er for noget system YouTube, de har lavet, men det er godt nok mærkeligt. Men man skal altså huske at trykke på klokken også, hvis man vil være absolut sikker på aldrig at gå glip af en video. Her er vores nye ting her. Den er mega awesome. Jeg glæder mig til at vise jer den i næste episode. Vi ses. Det var Fogs Games her. Hej hej.